Jeg vil gerne på Hummels vegne byde både spillere og ligaledelse og alle fremmødte velkommen her. Det er ingen hemmelighed, at det for os er en kæmpe drøm, at vi i dag får lov til officielt at skrive kontrakt med den nok vigtigste liga i hele verden. Og hvad er det for en? Det er Lykkeligaen. Vi er utrolig stolte og taknemmelige over det her samarbejde. Tak, lige måde. Så vil der være mulighed for spørgsmål. Er det en fremtidssikring for Hummel at skrive kontrakt med Lykkeliga? Der er ingen tvivl om for os, at der er tale om en blåstempling, som løfter os op på den allerøverste hylde af de brands, man kigger på ude i verden. De rykker lige et hak op, endda over Champions League ved det samarbejde her. Så. Det var så let. Så er det officielt. Jeg synes, jeg har haft mange fine oplevelser, men at kunne få lov at stå her sådan en dag som i dag, det kommer alligevel til at stå som et højdepunkt i min karriere. Jamen, jeg forventer jo ligesom, at vi hjælper Hummel til at komme op sådan lidt, på sådan lidt højere niveau, end de er nu. Ja, vi kan slet ikke komme ind på tal her, fordi for os, og jeg tror også for Lykkeligaen, så handler det faktisk ikke så meget om kroner og øre. Det handler om kemi. Det handler om fælles forståelse for, at man kæmper for en sag. Og så vil jeg ikke komme ind på tallene i den sammenhæng. Men der er mange nuller på. Jamen altså, det har vi jo haft meget i tankerne, det her med et lille brand og en lille dansk virksomhed. Skal det ligesom have lov til at ligesom læne sig op af det brand, som Lykkeliga har? Og det bliver vi simpelthen enige om, at ligesom på en eller anden måde, vi giver chancen til vores håndboldspillere hver eneste dag og siger, jamen, vi tror faktisk godt på, at I kan skyde, så tror vi faktisk godt på, at Hummel godt kan vokse store sammen med os. Så det er jo en stor forhåbning. Det løste mig faktisk sådan via lidt bagkanaler at få anførerens autograf. Og jeg har allerede booket tid hos en tatovør, så jeg glæder mig meget til at få Jakob anførerens autograf på min krop nu. Der har ikke været plads til mine børn, men den her, den finder jeg plads til.